I dag vil jeg snakke lidt omkring tilskud, fordi det er noget af en jungle at finde rundt i. I overvis der har jeg forsøgt at finde et tilskud, som jeg kunne bruge til mine patienter, som ikke havde en optimal fungerende tarmfunktion, og som ikke havde en optimal fungerende krop. Og det har været rigtig, rigtig svært, og det er rigtig, rigtig svært, fordi de fleste producenter de kigger mere på, at det skal se godt ud på et label. Det skal se ud, som om at der er rigtig meget i, men den type tilskud, altså vitaminer og mineraler, som de har puttet i, er ikke biobrugbare på nogen som helst måde. Det vil sige, at de er kemisk bundet, og at kroppen ikke kan bruge det til noget som helst. Og der har jeg så altså i rigtig mange år hentet hjem fra USA og skrevet til patienterne, hvad de havde brug for at bruge osv. Og det koster en formue at gøre det, og alligevel så kommer det ikke til at blive lige så godt, som det egentlig kan blive. Og der har jeg lavet mit eget tilskud nu, som er en multivitamin. Og i den, der har du kun ting, som du kan bruge til noget. Der er ikke noget ris. Rismel, det er også en anden ting, som de fleste producenter, som de bruger, simpelthen for at fylde det ud, fordi de hellere vil bruge skrammelmateriale, end de vil bruge ordentligt materiale. Så der er ikke noget ris, der er ikke noget sukker, der er ikke nogen af alle de der fyldemidler, som du kan bruge til noget som helst. Der er kun stoffer i, som du rent faktisk kan bruge. Det er en multivitamin, som hedder Daily Multi. Og det er meningen, den fulde dosis, det er 6 om dagen. Og når du tager den, så får du alt, hvad du har brug for. Du behøver ikke at købe ekstra piller af alt muligt forskelligt. Det er kun den her, du har brug for. I den, der har du A-vitamin i den rigtige form. Det skal både være organisk bundet, det skal være retinol. Og alle B-vitaminerne, de er metyleret. Jeg skal nok lave en anden video, hvor jeg fortæller omkring, hvorfor at B-vitaminer de skal være metyleret, for at de overhovedet har nogen som helst effekt i kroppen. Der er den fulde dosis af D-vitamin og E-vitamin. Der er den rigtige dosis af magnesium og calcium. De fleste de har jo alt for meget calcium i forhold til magnesium. Magnesium og calcium det ligger i sådan en balance, hvor du skal indtage lige meget af begge to. Og det er der selvfølgelig i den her. Så den her vitaminpille, som er på markedet nu, og som du kan købe online nu, den er hovedsageligt, så er det den, som jeg bruger til mine patienter. Jeg bruger den til nogen, som har brug for at genoprette kroppen til en normal tilstand. Og så bruger jeg den til mine atleter. Jeg har rigtig mange professionelle atleter, som går hos mig, som døjer med udmattelse efter turneringer osv. Og der har de jo brug for ordentlige tilskud, de har brug for ordentlig kost, hvilket du får, når du spiser på den måde, som jeg anbefaler. Og så har de brug for ordentligt tilskud, som går ind og virker på den måde, som du har brug for. Så hvis du vil have en vitaminpille, som går ind og styrker din krop, og giver din krop det, som du har brug for, i den rigtige form, og det er altså super, super vigtigt, gå ind på hjemmesiden themoresolution.com, og så kig på indholdet, og så tag din egen vitaminpille, og så sammenligne. Det første, som du skal lægge mærke til, det er, at der må ikke være noget skrammel i. Der behøver ikke være sukker i, der behøver ikke være ris i, alt det er kun billige fyldstoffer, som man putter i, for at varen det kommer til at se ordentligt ud. Der er ikke noget af det, som du overhovedet har brug for. Og derefter så skal du altså gå listen ned igennem. De ting, som du kan se, at jeg har i min vitaminpille, er ikke noget, som du kan finde i nogen andre. Og det skyldes simpelthen, at det er knaldhamrende dyrt. Altså da vi første gang spurgte producenten, om de kunne putte metabolin i, som er den aktive form af folsyre. Jeg skal nok lave en anden video omkring det også. Så var han sådan helt, er du helt sikker på, at I ved det? Det koster 22.000 euro per kilo at få metafolin i. Og det er præcis det, som er årsagen til, at de fleste producenter ikke putter ordentlige stoffer i deres vitaminpiller. Det er simpelthen for dyrt. Og så er avancen super lav. Nu er vi så heldig stillet, at det ikke er det her, som vi tjener vores hovedindtægtskilde fra. Og det vil sige, at vi kan lave tilskud, som, hvor du har alle de dyre ingredienser i, du har alle de gode ingredienser i, og alligevel så er det ikke sådan noget, som kommer til at slå bunden ud af budgettet, fordi du kommer til at få lige præcis dem, som du har brug for. Så gå ind på vores side, themoresolution.com, og læs mere omkring Themore Multi, som ser sådan her ud. Og sammenlignet med den vitaminpille, som du allerede har derhjemme, og så er du meget velkommen til at skrive ind på vores Facebook-side, også på Themore Solution, hvis du har nogle spørgsmål, som du ønsker besvaret. Hej hej.